Hej, og velkommen til Susannes. Drejede lige en lille smule på jer. Så skal vi se, om der er nogen, der kommer med. Jeg kan se Mona. Hej Mona. Velkommen til. God aften i stormen. Alle sammen. Halløjsa til Annette og Mette og Astrid og Bodil. Ja, det stormer også noget her. Det er faktisk sådan, at jeg er spændt på at se, om min holder burde ikke ryste. Men jeg har ting, der hænger sådan rundt omkring, som står og ryster. Fordi at jeg sidder på første sal, og indimellem så lyder det som om, at første salen den er ved at lette. Sådan er det jo nogle gange. Nu skal jeg lige se, om hvor tælleren den er. Det kan jo godt være i dag, når det er sådan noget stormvejr, at forbindelsen ikke bliver bliver ved med at være super god. Men vi skal lave side 7. Og side 7, det er jo en af dem, jeg har lavet i forvejen. Så derfor så kommer vi til at lave den forfra på en helt ny side. Jeg tager en lige her. Og så for at gøre det her, så det er, som man gerne vil have det, eller så skulle jeg være lidt fræk. Jeg hopper lige herhen, og så tager jeg lige... Ved I hvad? Jeg tager lige side... Jeg tager den side 3, jeg lavede ekstra. Det gør jeg bare lige. Men det er nummer 7, vi skal lave. Så det starter vi lige med at skrive her, at vi skal lave side 7. Og vi tegner lige. Nu tror jeg, tegner sådan en tegning her først. Så kan vi lige se, om der kommer flere på, imens jeg lige begynder at tegne noget her. Så tegner jeg en lille kant der. Jeg runder lige en lille smule her. Og så laver jeg en streg der, og en streg der. Og så tager vi denne her. Og så gør jeg sådan her. Sådan. Vi skal lave side 7. Og side 7 kan godt minde lidt om en tidligere side, jeg har lavet, der hedder 18. Men den kommer ikke helt til at være det. Nu skal I få lov til at se, hvad det er, vi skal lave. Vi skal lave en side, der bliver helt ens på denne her del, medmindre vi vælger at bygge videre på den, fordi nu har jeg lavet side 7 jo. Og så åbner man den med en magnet. Og så ser den sådan her ud indvendig. Og til lykkekort står der. Det er nemlig, nu ved jeg ikke lige, om jeg har et kort i nærheden. Det er jeg ikke sikker på, jeg har. Nogle gange så har jeg nogen liggende, jeg ikke har nået at bære ud af lokalet her. Jo, jeg har noget, der godt kunne ligne et kort. Vi tager lige noget, der godt kunne ligne et kort. Og vi tager lige en mere. Der står en mere lige ved siden af. Sådan. Det, der er tanken med den her, det er, at nu har jeg en idé om, hvor mange kort min datter har fået. Men det her, det er sådan en side, der er lavet. Så det er sådan en harmonikaåbning, og man kan faktisk også løfte den denne her vej. Men den er lavet sådan, så det er meningen, at hun kan putte lykkeønskningskort ned i alle de lommer, der er her. Og så er der en, der er lidt mindre, fordi jeg kom til at klippe lidt for meget af. Så er der også en lomme hernede foran. Og det er meningen, at den så godt kan blive ret tyk, og så kan den her magnet stadigvæk lukke. Og den kan stadigvæk være heri. Og det, man bruger til at lave denne her, det er kuverter. Så vi kommer også til at skal bruge nogle kuverter. Og når jeg laver sådan nogle projekter med kuverter, så køber jeg tit sådan nogle billige nogen,
Det her, det er nogen bare købt op lokalt, tror jeg. Lige til det her formål er det bedst, det var ikke lige sådan en, er det bedst at købe dem, der har en åbning heroppe i toppen. Fordi vi kommer til at skære noget af her. Man kan også godt bruge nogle firkantede. Og så vil man skære dem af omkring i den her højde, hvor de skiller. Og det er jo ligesom bare for nogle kuverter, man nu har, og hvad man synes, man vil bruge. Det eneste, der er vigtigt, det er, at kuverten kan være inde i det, inde for siden. Det er det vigtige. Hvor mange kuverter man vil have, det bestemmer man i princippet også selv. Nu kan jeg faktisk ikke huske, hvor mange jeg har brugt her. Vi tæller lige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg har faktisk brugt 8 i denne her. Og det er fordi, at jeg har prøvet at tælle mig frem til, hvor mange kort tror jeg, hun skal have. Ellers så er der andre lommer, hun også kan bruge. Og måske kan der være 2 i en lomme. Så det er egentlig det, vi skal. Og siden kommer til at se sådan her ud. Man kan jo så vælge, om man vil bygge noget oven på denne her flap. Men det tænker jeg ikke, jeg gør, fordi så ligner den ikke det, jeg har lavet tidligere. Så det første, vi skal, det er, nu kan vi tage... den er egentlig ret simpel. Nu tegner vi lige siden herover igen. Jeg laver lige basissiden. Den har vi her. Så skal vi have den her flap. Den runder vi lige hjørnerne på. Sådan. Og så går den her ned. Ligesom de andre gange. Jeg skal lige have den gul. Alt det her er vores basisside. Sådan. Og ud over det, så skal man bruge, hvad skal vi sige, 5 til 10 kuverter. Og jeg skriver lige, at det er dem, der hedder... Vi andre kalder dem A6, men de hedder C6, fordi de passer til A6-kort. Så det vi egentlig bare skal skære til at starte med, det er denne her. Jeg skal lige rykke lidt, kan jeg se, fordi jeg har... Jo, der er faktisk også noget, jeg skal vise jer senere. Men det kan vi godt nå i dag, fordi det er ikke noget, der kommer til at tage særlig lang tid at lave den her side. Jeg har bare valgt, vi laver kun én i dag. Så i morgen... Der laver vi side 8, og så tænker jeg ikke, at jeg kommer mere på før på tirsdag. Og der begynder vi så at arbejde med omslaget, og alligevel ikke. Vi starter faktisk med hængslerne. Afhængig af, hvordan vejr og vind og alt muligt andet bliver, så kunne det godt være, at jeg kom lidt på søndag, men jeg lover det ikke. Eller måske mandag. Nå. Nu skal jeg lige finde målene til den her, fordi det har jeg faktisk ikke lavet. Så derfor måler vi lige, hvor stor lavede jeg nu denne her. Den er... Vi skal nemlig lave det her stykke, og det skal, vi skal faktisk lige gøre sådan her igen. Fordi det her stykke herover, herfra og hertil. Og så ligger jeg lige... Denne her, så jeg får lige aflæst rigtigt. Den er hernede 8,5. Og så har man en bredde. Den finder vi lige her. Sidens bredde, den er 7,5. Så det kan vi skrive her. Så stykket, vi skal bruge, hedder egentlig 7,5 gange 8,5. På den lange side, der hedder 8,5, og nu kender I jo næsten mine tegninger her af en pil, betyder, at man skal false. Og det gør vi så. Nu tjekker jeg lige den her vej. Ellers jeg kan også gøre det den anden vej. Bum, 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 bum. Jeg skal bare lige være helt sikker. Det gør vi så i den ene eller den anden side, men hvis vi siger, at vi gør det ved en halv, og så gør vi det også ved en. Så det er en ret nem flap, vi laver. 8,5. Gange 7,5. Sådan. Og så tager jeg mit falsebræt. Fjerner lige den her side. Så skal jeg false
på min 8,5 side, der skal jeg false ved en halv og en, og jeg gør det bare her bagvejen fra. Det er helt lige meget, hvilken side man gør det i. Bare man kun gør det en halv inden og en hel inden. Det er det, vi skal. Så kan det næsten ikke være nemmere, hva'? Så tager vi lige og får denne her bukket godt. Tager lige en tur mere. Og får bukket den godt igen. Så har jeg nu lavet sådan en ekstra bred ryg, og det gør, at jeg kan have de her kuverter indenunder, og jeg kan få lov at putte noget i kuverterne. Så skal jeg lige trimme den yderste del herude. Den skal klippes skråt, fordi den jo går helt ud til kanten. Samtidig så vil jeg gerne runde mine hjørner her, så jeg tager lige en hjørnerunder. Hvad man nu har for en, så bruger man det, man har. Og jeg synes bare, det giver sådan en fin finish at gøre det på nogle af siderne. Jeg fjerner lige denne her. Og så skal jeg lige have min lim fra. Den er der. Jeg kan også lige flytte den her tus. Så. Det første, jeg lige vil gøre, når jeg har min basisside, det er, at jeg skal lige tjekke. Fordi på jeres basisider, der vil I jo have en pil op, og der vil stå hængsel og så videre. Og nu kommer jeg til at snyde lidt, fordi at denne her er tænkt. Jeg skal lige tænke mig om. Den er tænkt af hængslet her, så jeg skal lige lave hængslet her. Det her, det er modsat end jer. Og det gør ikke noget. Det har ikke nogen betydning for den her side. Det er bare, så jeg lige har lidt styr på det. Men det første, jeg gør, det er, at jeg lægger den lige og tjekker, at den ikke er blevet bredere end min base. Det er den ikke. Så kan jeg godt sætte den her på. Så det her, det er ikke det største, som siden har med. Så tager jeg den yderste fold her. Det er den, jeg har puttet lim på. Og det er den, jeg skal til at flugte herop. God aften og velkommen til, Karin. Og jeg andre, hvis der er nogen, der har snedet sig ind. Sådan her. Så får vi lige sikret os, at den sidder godt på. Og det her, det er jo min snydesidetid. Snyde, eller ekstra, tror jeg, jeg kaldte den på 3'eren. Ja, det er min ekstra side 7, jeg laver, for jeg har jo allerede lavet 7'eren. Og nu skal jeg passe på, at jeg ikke får ødelagt min 7'er, så jeg rykker den lige ud til siden. Der skal jeg ikke have den ud, fordi nu skal jeg have sat noget mønsterkarton på. Eller for mig er det jo basiskarton, jeg fylder på den. Så jeg skal lige have skåret til de her sider. Min basisside er 8 høj, 7,5 bred, og der skal jeg bruge et stykke til baggrunden. Så det er lige det første, jeg gør, og jeg laver den jo lige lidt mindre. Og 7,5 og lidt mindre, sådan her. Det er til denne her side. Så skal jeg have lavet det til 2 flapper. Og der kan vi lige kigge herover, at min side... Denne her del, den var 8,5. Og nu skal man ikke misforstå det, men det er denne her del, der er 8,5. Og jeg har taget en tomme fra til det der hak. Så derfor så er den 7,5 gange 7,5. Og dem skal jeg bruge 2 af, og de, vi skal huske, at de skal være lidt mindre. Så 7,5 og lidt mindre, så jeg får min kant. Det var 1. Og vi laver lige en mere. 7,5 den ene vej. Og 7,5 den anden vej. Sådan. Så har jeg lavet de her 2. De skal selvfølgelig også lige rundes i hjørnet. Det var derfor, jeg ikke havde lagt den væk. Og det er jo lige meget, hvilken side jeg gør det på. Fordi den var jo 7,5 gange 7,5. Og sådan her. Så sætter jeg den yderste del på. Og man kan som sagt jo godt lave flere,
flapper på forsiden her, hvis man ville det. Men jeg tænker, at den her, den bliver sådan helt enkel. Og her lidt herud til kanten. Det skal ikke være for langt væk. Så sætter vi den på her. Og her. Jeg gør ikke denne her endnu. Jeg kan lige tjekke, at den passer. At jeg ikke har skåret den forkert. Den passer fint. Så har jeg et stykke her, og jeg har et stykke herop. Og der kan jeg jo også skære noget til, hvis jeg vil. Men nu sætter vi lige denne her på først. Fordi den skal også bare sættes på, som den er. Og de her sider, jeg ligesom laver. Hvis det nu er første gang, man laver album. Så kan man jo bygge sine sider præcis, som man gerne vil. Det er kun fantasien, der sætter grænser for, hvad der skal kunne ske på dine sider. Og så skal du passe på. Så skal du passe på, du ikke... Du skulle bare lige lytte. Ja, det var Søren. Så skal du passe på, at du ikke putter for mange flapper. Jamen, der skal ikke magnet her. Men godt gættet, der skal magnet her. Og magneten kommer senere. Så skal vi lige have skåret det her lille stykke. Og jeg skal lige se, ved du hvad, den her passer. Så skal vi bare have skåret den i bredden. Og det tænker jeg måske bliver lidt på slum. Fordi den her, den er cirka 1. Og så skal jeg have cirka... Det kan være lidt svært at skære det her på slum. På sådan en skæremaskine, der ikke har det helt rigtige mål. Vi prøver her. Og se om denne her er blevet... Jeg tror godt, den kunne blive lidt mindre, så vi laver lige en mere og prøver at lave den lidt mindre. Fordi vi skal have en indvendig og en udvendig. Og nu skal jeg lige sørge for, at jeg ikke skærer mine egne fingre her. Ups. Jeg bruger et meget smalt stykke her, og nu tror jeg, at jeg har rykket det skævt. Nå, vi prøver at køre færdig her. Og se om den gik. Så skal vi lige se, om denne her, den passer næsten bedre. Så jeg sætter lige et stykke herop. Bare fordi, at det er et lidt bredt stykke, jeg har. Og så synes jeg egentlig, at når jeg har farvet på begge sider, så kan jeg godt putte noget på. Det ved jeg godt, at der er en af de andre sider, hvor jeg også havde sådan noget bredt her, hvor jeg ikke havde puttet noget på. Men her synes jeg faktisk, det er lidt pænt, at der lige kommer sådan en stribe på. Så havde jeg jo den, jeg havde lavet lidt bredere. Den passer bedre til ydersiden, end til indersiden. Og det gør den, fordi de jo er udvendige, og der er ikke noget, der skal foldes ind over. Den skal kun rettes ud. Det håber jeg giver mening. Altså siden skal kun rettes ud. Hvor indvendigt, der lukker vi jo sammen om noget. Og jeg sætter den her sådan lidt tilbage. Fordi de her dobbeltsider, jeg ligesom har, kommer også til at give fornemmelse af en kant. Så derfor kan den godt fylde lidt. Og så laver jeg lige en tjekning med at rykke den op og se, kan den åbne? Og det var det, jeg mente, at den skal kun rettes ud. Og det kan den godt. Det her stykke, som jeg skal bruge indvendigt, det gemmer vi lige lidt. Så skal vi nu have gang i vores kuverter. Og jeg tænker, at jeg tager en god stak her. Der er 3, og der er 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vi tager en 10'er. Så laver jeg den nu på 10. Den anden, jeg havde lavet, var på 8. Det kan godt være 10, jeg er i overkanten, men nu prøver vi. Så tager jeg en skæremaskine, og det første, jeg lige skal, det er, at jeg skal herind. Fordi mine kuverter må ikke stridte ned over den her kant. Så jeg skal starte med at have dem sådan lidt oppe her. Så skal jeg jo have noget ned i dem. Og hvis de er helt deroppe, så kan det måske være lidt svært at få noget i, også selvom at de bukker ud. Så jeg beslutter, at jeg skærer cirka en tomme af. Nu kan jeg prøve at se, når jeg tager min skæremaskine her. Jeg skærer den del af, hvor der er klister på, og så kan jeg lige se, hvor stor er den. Den er 4,5 cirka. Så hvis jeg går ned til 3,5,
Og så skal jeg jo lige huske, at jeg skal have det her udvendigt. Vi skal jo bevare bunden. Så jeg tror, jeg laver den på 3,5. Og det gør jeg så med alle dem, jeg gerne vil have ind i. 3,5. Sådan her. Og lidt mere 3,5. Og det skal man jo så gøre alle de gange, man vil have kuverter i. Og nu tog jeg jo hele 10. Den måde, man også lige kan tjekke, om det kommer til at fungere måske. Hvis man nu tænker, der skal et kort i, jamen så skal man jo putte karton ind i ligesom pakken, der svarer til, hvor meget tror I et kort fylder. Og det kan jo være meget forskelligt, hvad et kort fylder, men så må man ligesom sjusse sig til det. Og der kan man egentlig bare tage, nu skærer jeg lige alle dem her, selvom jeg måske ikke ender med at bruge dem, det finder vi lige ud af, fordi nu prøver jeg om lidt. Skal I bare se, hvad jeg gør om lidt. Vi har skåret de her. Så nu har jeg skåret 10 af dem her. Så er der nogen, der ligesom vil sige, det her synes du nu sidder og skærer af. Smider vi det ud? Det kan man godt. Man kan også bruge det til at sætte ind i et album. Sådan her. Så nu sidder den her fast i et album. Så har vi en side. Og det kunne jo være, at denne her side, den skulle indeholde. Hvad har jeg lige her? Jeg finder lige noget. 2 sekunder. Tutlutlut. Den skal indeholde. Finde. Der er noget lige her. Den skal indeholde sådan et specielt tag, jeg har lavet, for eksempel. Ja, du har altid smidt dem ud. Så vil jeg jo simpelthen bare tage denne her af, og så har jeg jo fundet den her fantastiske tag, som jeg gerne vil have ind i mit album. Og så finder jeg lige, hvor jeg... Nu skulle den nok have været lidt større, så den dækker hele kuverten. Men så sætter jeg den på her. Og når den her nu sidder i en side, så nu har jeg en flot tag her. Den sad jo ikke fast, for her skal jeg lime den. Og der har vi jo så det her dobbeltstykke. Det kan vi jo tage af, hvis det er. Men nu kan jeg så gå ind i et album og lime den her fast. I tager lige, har jeg en, der er lidt mindre. Nej, det har ikke. Så det gør vi lige. Nu putter vi lige lim på her. Tyt. Og den putter vi på her. Sådan. Så hvis det her var en side i mit album, så har jeg nu en flap. Det kunne også godt være, at jeg i stedet for havde sat den flap på, havde sat en kuvert på. Jeg tror ikke, jeg kan nå at pille den af. Det kunne jeg godt. Klistret holder bare ikke lige så godt, men så kan vi jo hjælpe det. Så det kunne jo være, at jeg gerne i det her album ville have en kuvert siddende. Så limer vi lige her på denne her lille flap, og så sætter vi denne her kuvert på. Sådan der. Så nu har jeg en side med en kuvert sat på, som jeg så kan bruge til noget. Og så kan jeg jo putte dekorationer uden på den, men så har jeg en hængsel. Så det var bare sådan et lille fif til, at man kan smide mod, men man kan også godt bruge dem her til noget. Så tænk ud af boksen. Måske er der en anvendelsesmulighed. Det her var bare sådan en lille ekstra ting. Væk med den. Så har vi alle dem her. Hvis jeg skal finde ud af, om der er plads til de der lykkeønskningskort, så kan man jo putte dem i. Nu har jeg ikke de her lykkeønskningskort, fordi det er jo min datter, der har dem. Men nu tager vi lige her og putter en dej i den ene og en dej i den anden og i den tredje
Og så havde vi også, det er jo helt vildt, som jeg har dejs lige her. Nogle af dem fylder lidt meget, så det kan godt være, at de fylder for meget. Men man kan jo sidde og proppe kartonstykker i, eller hvad det nu kan være. Og så har man jo en tykkelse her. Jeg rykker dem lige over til den ene side, så det er lidt nemmere. Så kan jeg jo måle min tykkelse. Og jeg skal huske, at jeg kun havde sat en halv af her. Og så kan jeg prøve at sætte dem her ind og sige, kan det gå måske? Og har jeg plads i mit album? Og det kan I altid få plads til, hvis I ikke har lavet jeres ryg endnu. Og det er det, vi kommer til at se i næste uge. Hvorfor jeg synes, man skal lave siderne, før man laver ryg og omslag. Også selvom man tænker, jeg følger en vejledning, så prøv at lave siderne først. Fordi så har I mulighed for at justere i jeres hængsel og lave jeres album bredere i ryggen. Og det kan måske godt være, at mine 10 sider var lidt overkill, hvis jeg skal have noget i, der er så tykt. Men hvis jeg bare tænker, at det, jeg skal have i, er nogle kartonstykker, så har jeg nu 10 kuverter. 1, 2, 3, 4. Og jeg har en masse rester fra tidligere. 5, 6, 7, 8, 9, 10 er der i hvert fald. Vi tager lige et par stykker ekstra. Hvis det nu bare er et stykke karton, jeg vil have i alle kuverterne, fordi det er egentlig noget til, der bare skal være kvitteringer, eller der skal være julens opskrifter. Jamen, så laver jeg den her lille bunke, lægger ind, lukker, og så kan jeg her i forhold til min ryg se, det her det er egentlig smallere end det her. Så jeg har god plads, hvis det er det her, jeg tænker, der skal være i. Vi skal lige have den sidste med. Men den fylder ikke så meget. Men det er måden, man ligesom kan finde ud af, kan det egentlig være her. Og det kunne det så godt. Hvis jeg kun skal have en tag i hver. Og nu havde jeg lavet 10. Var det ikke sådan? 2, 4, 6, 8, 10. Jeg tror, at jeg vil nedjustere den her for god ordens skyld. Og så tror jeg bare, at jeg vil finde min tus. Og så vil jeg skrive 5-8. Jeg tror måske 10 lige er voldsomt nok. Så lægger vi lige det her væk igen. Nu skal vi så lige arbejde med de her kuverter. Den ene side er bagsiden, den anden er forsiden. Bagsiden det er der, hvor I kan se en samling her. Dem vender vi, så vi har dem på bagsiden. Fordi det gider vi ikke at se, hvis vi kommer til at vende det forkert. Eller ikke vende det forkert. Så er vi sikre på, at vi ikke vender det forkert. Fordi man kommer til at se lidt af siderne, når vi får gjort det her. Det jeg så gør, og det er ganske simpelt. Jeg tager min lim. Og lige sikrer mig, at den vil ud med noget. Ellers så tager jeg en anden. Jeg skal ikke have lim helt ud til kanten, så jeg vælger at køre min lim sådan her, men helt heroppe i toppen. Og jeg tror, jeg tager en anden en lige om lidt. Og så tager jeg den næste kuvert, husk at forvente dem rigtig åbningen det samme sted. Og så laver vi lige sådan en sandwich ting her. Og gør jeg lidt umage med at få sat dem det rigtige sted. Hvis man har rigtig gode skæremaskiner, kan man måske også skære dem alle sammen på én gang, når man har limet dem sammen. Det ved I bedst selv, hvad det er for noget værktøj, I har. Nu finder jeg lige en ny lim, som forhåbentlig løber lidt mere. Åbningen er samme vej, om den er... Ej, det er ikke lige meget, om den er op eller nede. Der, hvor jeg limer smalt, det er der, åbningen er. Så nu har jeg åbningen oppe. Og det gør ikke noget, at jeg ikke rammer nøjagtigt det samme sted næste gang. Det gør ingenting. Og vi tager igen. Og lægger ovenpå. Og det bliver man ved med, til man har den stak af kuverter, man gerne vil have. Og jeg havde jo nedjusteret min, så jeg har det maksimale antal 8. Ellers så skal man i hvert fald have en større afstand herop.
kan lige skrive, at den her over, den er en halv, og denne her er en halv. Så skal man have mere end en halv, hvis man vil have flere. Og så skal man huske det, når man skal lave sin ryg. Men det tager vi i næste uge. Sådan her. Så. Og vi kører lige en tur mere. Og sådan her. Og ligesom når man lavede de der kuvertkalendere, som jeg også har haft lavet sammen med Ellingen, så skal man jo hele tiden huske, at man vender tingene den samme vej. Ellers så bliver man udfordret lidt. Så jeg har hele tiden styr på, hvor er min åbning, og hvad er min bagside af min kuvert. Kan du tegne på papiret, hvor du limer, for om 2 dage, så er det glemt. Ja. Jeg tegner lige her. Så lige den der klat væk. Se, nu fik jeg griset her ved siden af. Og for at være helt sikker på, at det ikke limer, så tager jeg lige min antistatisk pulver, eller mormorpulver, eller hvad I kalder det, og lige putter på, for så er jeg helt sikker på, at det ikke limer det forkerte sted. Sådan her. Så lukker jeg lige den her i 2 sekunder. Og så tager vi og gør sådan her, sådan her, sådan her. Og så gør vi sådan her. Og der siger vi så dut. Så gør vi sådan, sådan. Og så tager vi lige den der, den går herop. Og så har man stadigvæk den der. Og så har man et eller andet sådan her omkring eller sådan noget. Sådan. Den der skulle nok have været større. Wood. Så skal vi halvere vores kuvert. Det gør vi sådan cirka der. Mit det var 3,5. Det er ikke sikkert, at I synes, det er 3,5. Så laver vi sådan en her. Af denne her. Denne her, den vender vi. Det håber jeg giver mening. Så nu ser den sådan her ud. Og sådan. Og så skriver vi her. Forside. Og det her burde sige til sig selv, at det er bagside, så det behøver jeg nok ikke skrive. Så lige med ovenpå, ovenpå, ovenpå. Det har vi gjort nu. Og nu har den ligget lidt. Så nu tør jeg godt prøve at tage fat i den yderste her. Og så har jeg lavet sådan en harmonika her. Se. Jeg skal ikke hive for meget endnu. Men det kan man faktisk også lave, hvis man gerne vil have sådan en konceptholder, hvor man har papir i, så sørger man for at få nogle A4-kuverter, eller større end A4-kuverter, og limer en stak sammen, og laver noget pap til forside og bagside, så har man sådan en konceptholder. Så det her kan man jo egentlig lave til en lille holder, man har die-cuts i, hvis man samlede på sådan noget. Nu har jeg den. Nu skal jeg den her ind. Og jeg skal ligesom sørge for, at den er inde for den her flap. Det der også er ved, at jeg vender kuverterne med forsiden opad, det er simpelthen fordi, når man nu hiver her i siderne, så hvis man kigger denne her vej, så kan man se alle samlingerne på kuverten. Det tænker jeg godt, at I kan se. Hvis jeg gør det den anden vej, så ser I ikke nogen samlinger. Så er det så meget pænere. Nu skal vi så have limet den i på bagsiden.
Og der gør vi faktisk nøjagtigt det samme, som vi lige har gjort. Vi putter lim på det her stykke. Man kan godt putte lim på hele bagsiden, men det er også fint nok at bare gøre det samme, som vi lige har gjort. Det betyder ikke så meget. Det vigtigste er bare, at den kommer til at sidde rigtig godt fast. Og så sætter jeg den lidt højere op i siden end i bunden. Og det gør jeg af to grunde. Den skal gemme sig min flap, og jeg vil godt lige kunne tage fat i den, når jeg skal åbne den. Så skal man jo selvfølgelig lige have styr på, at hvis det er lykkeønskningskort, der skal i, så skulle den jo gerne have højde af en almindelig kuvert, og måske også lidt mere, for nogle af dem er nogle gange lidt større. Så denne her, den er fin, som den skal være. Så havde jeg jo alle de her fine rester, så der finder jeg lige en af dem. Og der skal jeg nu have skåret noget, der passer hertil. Så det måler jeg mig lige frem til med fingerfornemmelser her. Og vi skal lige have en. Og til det her kan man jo også godt bruge farvede kuverter, hvis man har ligget inde med sådan nogen længe og tænker, hvad pokker kan jeg bruge den til? Jamen, så kan man jo lave en basisside i lyseblå, og så kan man sætte lyseblå kuverter i. Eller hvis jeg havde lyserøde, så satte jeg lyserøde kuverter i. Det er ligesom, hvad man har og ikke har. Jeg tror egentlig, mine var også bare hvide i min oprindelige. Det man også kan, hvis man vil, det er, at nu har jeg godt nok sat dem i. Men, fald ned. Man kunne tage en tag punch. Eller sådan en, som denne her. Som kan lave et taghul. Og så kunne man jo på alle kuverterne lave det her tag fat hak. Der, hvor man ligesom skal tage tingen op af. Det kunne vi jo have lavet på dem alle sammen, hvis vi ville. Det er ligesom op til jer, hvad I synes. Jeg tænker, at nu kan vi prøve at gøre noget lidt andet, så vi sætter denne her på. Nej, det gør vi ikke. Fordi nu skal vi huske det der med magneterne. Nu kom de nemlig, Mona. Nu er det magnettid. To stykke magneter. Og så skal vi starte med at have magneten her på, og nu har jeg nok skubbet det lidt skævt, eller er det bare mit øje? Det er måske skyggerne, der driller lidt. Det kan godt være, at min er lidt skæv. Det siger vi ikke til nogen. Jeg tror, den er. Skal vi se, om jeg kan få den af, uden at ødelægge noget? Det kan jeg ikke. Jeg er allerede ved at ødelægge den. Jeg er ved at ødelægge den sidste lomme herinde. Jeg laver lige. Se, sådan her er det, når Sus hun kommer i tanke om noget. Man kan faktisk også, det tror jeg faktisk lige at gøre, skære et stykke mere. Så det skærer vi lige. Hvor højt det er, ikke så vigtigt. Men det vil jeg faktisk gerne have herned på den inderste del. Den passer fint. Og nu skal jeg også gøre det, fordi jeg faktisk fik ødelagt den inderste kuvert, fordi jeg prøvede at hive i den. Jeg skal lige have det her til at stå op, og så skal jeg have det her stykke ned. Og så skal det sidde herinde i. Sådan. Den er lige, hvor den skal være. Lige det hele vælter for mig her. Så. Magnet. Vi tager den første magnet og skal have den placeret her. Og jeg skal igen. Ups. Se, så I hvad der skete? Den løber herned, fordi der sidder faktisk en magnet på undersiden. Så den vil hele tiden derned. Så det er her, hvor det er vigtigt at vende den om, så den er modsat. Og så skal vi lige sørge for, at den ikke stikker af, fordi den vil rigtig gerne herned og være forelsket i den, der er på den modsatte side, jeg har. Så det er sådan et af de eksempler, jeg viste i den tidligere, da vi lavede side 6. At man også lige skal være lidt opmærksom på sine magneter, at de ikke kambolerer med hinanden. Så nu skynder jeg mig at få den her limet på, inden den stikker af nogen steder.
Sådan og sådan. Og nu bliver det mere tydeligt, at jeg har lavet noget hernede, der er skævt. Se, det kan selv I se, at det er skævt, det her. Men sådan er det nogle gange. Det siger vi ikke til nogen. Jeg finder et eller andet dekoration at sætte på, som man måske ikke opdager det alligevel. Nu skal vi så lave det, vi har prøvet før. Det er det her med, at vi lægger noget karton, kaster magneten på og sørger lige for, at det var den rigtige magnet, den rammer, og ikke den, der er hernede. Den er lige præcis, hvor den skal være. Så jeg putter lim eller en glue dot. Nu er der så noget, jeg skal være lidt opmærksom på, så nu løfter vi det lige lidt her. Det er, at jeg vil jo godt have det her. Jeg vil godt have det her rygstykke herop til at være i vatter. Så det skal jeg lige få styr på her. At jeg får placeret min magnet, sådan så den her side ikke hænger skråt ned eller skråt ud. Jeg prøver at holde den så lige som muligt, og så sørger for, at denne her også er så lige som muligt. Det hjalp lidt med det lyserøde karton, så ser man ikke så meget. Nej, det er ikke så markant. Det kan også godt være, at man ikke ser det, når der først begynder at komme dekorationer i og sådan noget. Nu skal jeg have fingrene herind og have skilt det her ad, uden at få fat i mine kuverter. Den er der. Sådan her. Jeg tjekker lige, at den sidder der. Det gør den. Og så lægger jeg lige igen. Jeg skal bare lige sikre mig, at den er der. Det er den. Godt og godt. At det ikke har rykket sig. Så nu kan jeg putte mit mønsterkarton på denne her side. Sådan her. Jeg tror lige, jeg laver noget ekstra lim her. Og den der vej. Sådan her. I kan godt se, at det her det er en meget, meget, meget nem side. Fordi nu er siden i princippet lavet og mangler bare at blive dekoreret. Men jeg kunne godt tænke mig at lave en ekstra ting hernede på de her lommer. Så der tager jeg lige, fordi jeg har det, og ellers så bruger man bare noget andet. Jeg tager en cirkelpunch, og så klipper jeg cirkler. Jeg skal lige ramme lidt skævt her. 4. Jeg har jo masser af rester her, så det er jo bare med at bruge dem. Det var 5. 6. 7. 8. Jeg skal bruge flere, så vi finder flere rester. 9. 10. 11. 12. 13. 14, 15, 16 og lige en ekstra, hvis en stikker af. Så, det jeg så egentlig ved, det er, at jeg vil sætte nogle tag på. Og det gør jeg simpelthen på den her måde, at jeg starter på herover i den her side og sætter en halv cirkel. Sådan. Så putter vi lige lim på den næste. Bare hernede i bunden. Og så sætter vi de her to sammen. Sådan. Og det kunne jeg godt lave en anden farve, hvis jeg ville. Så løfter jeg lige lidt. Det var på den yderste kuvert her. Så vil jeg godt have på nummer 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8 har jeg. Så jeg skal have min kabale til at gå op med 8. Så nu har jeg 1. Og hvis de skal passe hele vejen, så skal jeg have en på denne her. Og så skal jeg ellers bygge dem derindad. Men det kan godt være, at det bliver for meget, hvis jeg skal have 8. 4, 5, 6, 7, 8. Det kunne man måske godt. Men man kan også vælge at beslutte, at man vil have 4 på denne her side. Og nu skal jeg lige have den, der er løbet ned i lommen.
sådan. Det jeg også lige skal være opmærksom på, den sidste, hvis jeg sætter den herude, så har den ikke lige så stort spændvidde her. Men det tænker jeg, det går nok. Så hvis vi har 1, 2, vi kan sige 1, 2, 3. Det kan godt være, at jeg skal have, jeg tror, jeg sætter dem på hver anden, og så fylder jeg hullet ud bagefter. Så det gør jeg. Jeg tager lige en mere og putter lige lim. Nøjes jeg lige med at putte lim på halvdelen. Så springer jeg den der over og tager den næste, og så sætter jeg den cirka her, for det var her, jeg synes, den skulle være. Tager lige og putter lim på halvdelen, eller i hvert fald bare lidt hernede. Så tager jeg denne her og den næste, og så skulle den sidde her. Og så på den her måde kan jeg prøve at få dem til at blive nogenlunde lige. Og igen på en halv, så tager vi denne her, springer en over og skal have den på den sidste her. Og så kan det godt være, at jeg har gjort noget galt. Jeg har sprunget for mange over. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Nej, den er god nok. Jeg putter lim på hele fladen her. Og så lukker vi nu dem alle sammen. Inde, to og to. Det var den ene. Og må ikke skubbe sig. Så tager vi lige den næste. Og grunden til, at jeg kun gjorde det på den ene side, så har man som regel mulighed for at lige flytte lidt på det, hvis det ikke kommer til at passe helt. Og se, jeg gjorde noget galt, for jeg sprang faktisk over her. Det går ikke så godt, sus. Det jeg ville, det var, jeg jo så ville på nummer 2 her. Som var denne her. Der sætter vi lige en her. Vi skal nok finde en måde at redde det på, tænker jeg. Vi tager lige og sætter den her sammen med den der. Så tager jeg igen en halv og putter på her. Imellem de her to. Det er fedt at lære noget nyt. Dejligt. Det er ellers gamle teknikker her, jeg har gang i. Men det er jo dejligt, at vi er nogen, der kan lidt ældre ting, vi kan tage frem en gang imellem. Jeg synes også, at det er sjovt at lave nogle af alle de gamle ting. Det er også derfor, jeg laver mange ting, hvor vi gør det for bunden, i stedet for at vi altid bare skal bruge en dies til det hele. Og der kommer jeg altså til at sige, at jeg har lige købt noget. Jeg var til ja tak tilbud, og så skulle der noget andet i kurven i gavlhuset i går. Og nu prøver jeg at se, om jeg kan få den her af. Vi starter lige med at klippe. Så skulle jeg jo fylde lidt mere i min kurv, og der fandt jeg altså noget, som jeg forhåbentlig får i løbet af et par dage. Så skal I have lov til at se, hvad det er, for det er jeg helt sikker på, det er der nok også andre, der vil eje. I skal lige se, om jeg kan snyde på den her forside, om vi kan få den af. Nogle gange er man heldig, andre gange er man ikke. Sådan røg den af. Jeg skal bare have klaret bagsiden her. Den klarer vi på den måde, at vi tager saksen her, og så klipper vi den bare lige, og så gør vi noget andet. Så vi skal lige have denne her sat på der, hvor at jeg sprang over. Så den sætter vi lige her. Og vi sætter den lige lidt op.
skulle egentlig helt ud til kanten. Men det gør vi ikke, fordi det er også lidt skævt herovre. Så nu bliver det lidt skæv i skæv, fordi Susanne hun talte forkert. Men det går nok. Sætter lige denne her på. Herover, hvor at den så vil have svært ved at åbne, der tager jeg lige min saks, og så klipper jeg lige lidt lige. Sådan der. Så nu kan den godt åbne alligevel. Og så kigger jeg lige, om den bagerste har samme problem. Den har det lidt, så derfor klipper jeg også en lille smule ind på den. Sådan. Fordi der er ikke nogen, der kommer til at opdage, når man gør sådan her. Men det vigtigste er, at den kan det her. Nu havde vi jo lavet det her sådan lidt, lidt rod. Men vi kunne jo tage noget frem, som vi havde i overskud. Sådan en her. Vi kan jo sætte denne her på. Det prøver vi lige at se, om vi skal. Så vi klipper lige skråt her. Og skråt her. Og så tager vi lige den der af. Og så sætter vi den lige her. Det kunne vi da godt, kunne vi. Så nu sætter jeg lige lim på den her, og på den her måde redder jeg så lidt det her skidt, jeg lavede herovre. Og det er jo det, der er ved de her, altså alt, hvad vi laver, der er kreativt. Find en måde at løse det på. Selvfølgelig kan man godt se det, når man så åbner flappen, men jeg kan jo ende med at putte en eller anden dekorationsting på. Og se, nu dummer jeg mig igen. Men det siger vi ikke. Fordi nu satte jeg den jo på indersiden, ikke? Så jeg kan ikke bruge den som noget, for jeg kan ikke få noget ned i. Så nu tager vi den lige, og så klister vi den fast. Så to fejl oven i hatten. Men nu sidder den fast der. Og så tager vi et stykke karton. Rester har vi masser af. Og lige tjekker, at den her den passer. Den er lige lidt for tyk. Så jeg skærer lige lidt af den. Og så er der nogen, der siger, men du har du lige med den fast, nu kan du ikke noget sushi. Jo, det kan jeg da, fordi jeg har der flere af dem. Så derfor så lægger vi den lige her. Trækker den lige, så den sidder lidt nede. Skal lige have den helt ned. Det jeg gør nu, det er at prøve at få sat den, så den har sådan en okay afstand i begge sider, for jeg har skåret den lidt mindre. Jeg tror der. Så tager jeg en blyant. God aften. Og så markerer jeg lige herude på begge dele. Eller begge sider. Sådan. Nu har jeg min vinkel. Og jeg tager den bare i... Vi klipper den i hånden. Vinklen. Sådan der. Og så vil jeg gerne runde en lille bitte smule hernede. Ikke så meget. Og i den anden side. Nærmest umuligt at se, at jeg har gjort det. Og så sætter vi den på der. Og når jeg så kommer til min dekoration, for at der ikke er nogen, der skal tænke, hvorfor kan jeg ikke åbne den? Fordi det kan man jo ikke, fordi nu redder jeg det ved at lave noget her, og så egentlig lave en ny fejl. Den blev også klippet lidt skævt der. Det er der ikke nogen, der ser. Men så finder man et eller andet, skal jeg se. Jeg har altid et eller andet lige her, men det er ikke sikkert noget, jeg kan bruge. Jeg har sådan lidt, hvad var det, der var også lige et træ. Hvis det nu var et træ, jeg skulle have på, så ville jeg jo sætte det sådan ind over kanten her. Fordi så ville man ikke tænke, at man kan åbne den. Så jeg ville bare dekorere, som jeg havde tænkt, oven på det her. Vi skal også lige have noget mønsterkarton på den, fordi ellers så er den lidt kedelig. Så jeg finder lige et eller andet. Nu kan vi jo faktisk bruge noget rester, fordi det er jo en anden side. Jeg skal lige se, om jeg har mere end det. I den der har jeg i hvert fald en hel side. Men jeg har denne her. Og der kan jeg jo bestemme selv, hvordan jeg vil have det. Det kan være, at jeg bare vil have noget siddende her om bagved. Det kan også godt være, at jeg vil have noget siddende her. I princippet kunne jeg have sat på hele det der stykke, så var der ikke nogen, der så, at jeg havde lavet noget ballade. Haha, nu gør jeg det mere besværligt for mig selv. Men jeg tænker lige, at jeg vil skære noget
som er 7 og 1, 2, 3. Det er der. Vi skærer lige denne her. Så nu har jeg det her lange stykke. Det deler jeg lige i noget, der ligner to stykker. De behøver ikke nødvendigvis at være en, så tror jeg, laver den der. Nu har jeg et stykke til her. Så har jeg et stykke til min forside. Så har jeg denne her. Den skærer vi også lige lidt ned her. Jeg tror, vi skærer den sammen. Og jeg tænker måske, at jeg gerne vil have et eller andet hernede. Nu var stykket ikke så stort, så jeg kan altid lege lidt med, hvordan jeg vil have det. Om jeg vil have det i midten, eller jeg vil brygge to ved siden af hinanden. Finde, hvor mønstret passer sammen, og så bygge videre på denne her. Det kunne jeg også gøre. Men jeg tror bare, at jeg tager den nemme løsning, og så tager jeg en hjørnerunder. Og så runder vi lige de her hjørner. Så skal man altid lige passe på, når man bruger sådan nogle lidt mindre. Den er ikke så god. Den er ikke så god. Jeg kan ikke rigtig komme ned og gøre det rigtige hjørnet, så jeg bliver lige nødt til at tage den her sted for at se, om det går bedre. Det gør det. Skal bare bruge den rigtige. Og så gik det ikke så godt alligevel. Skal lige justere lidt her. Sådan. Og til den anden side. Skal jeg også lige ramme. Sådan cirka der. Og her. Så på denne her måde, der kan jeg jo, ligesom jeg viste sidst, få kartonet til at række rigtig langt. Jeg skal lige have den her til at ramme rigtigt. At den ikke drejer for skævt. Det gjorde den faktisk lidt. Nogle gange så er det lidt svært at få dem her til at blive pænt lige, men det går nok. Så jeg vælger at sætte den her på. Den sætter vi bare her. Og så sætter vi lige denne her på. Den sætter vi herop. Og nu kan jeg så være med til måske at kompensere lidt for, at det var skævt. Det tror jeg ikke, jeg kan. Det bliver det nok bare mere skævt af. Siger ikke til nogen, den her den er vinderskævet, for det er den da godt nok. Jeg ved ikke engang, om jeg kan noget som helst. Jeg har prøvet at hive den af, og så gik den i stykker. Men den gik ikke helt i stykker. Og så flytter jeg på magneten. Så det skal jeg ikke gøre. Den må blive skæv, som den er. Og så vil jeg have den her på min forside. Jeg må dekorere mig ud af det, når den her side skal bruges til noget konkret. Sådan. Så det her, det er egentlig side 7. Lige have husket lukket for min lim her. Og så kan vi lige sige vupti-vupti. Og vupti-vupti her. Sådan, og vi har da været heldige i forhold til vejret. Jeg pyte i hjemmelavet. Så nu har vi siden, som er side 7. Og bare for det, så går det rigtig godt for mig, fordi den her side er da også skæv nu. Jeg er bare skæv i dag. Det her sidder sgu da også skævt. Nå, jeg tror, jeg fik skubbet den i det, jeg slap den. Men igen. Når man nu... Skal jeg lige finde noget herovre bagved? Hvad kan vi finde? Vi finder lige her. Når man nu sætter et billede på her, så er der ikke nogen, der ser, det er skævt. Hvis jeg nu også valgte, at denne her side, den skulle indeholde noget billede, det kunne være, det skulle være nogle mindre billeder, så er der måske heller ikke nogen, der lægger mærke til, at noget af det her er skævt. Der kan også sidde et billede heroppe, for eksempel. Det er bare sådan, det nogle gange er. Og man skal bare nogle gange lade være med at gøre opmærksom på, at det har noget skævhed, fordi jeg kan rigtig godt se det på jeres skærmbillede. Men nu har vi lavet vores kuvertharmonika, som kan åbnes nedad her. Den kan faktisk også den anden vej. Og det har du heller ikke set før, Karin.
har ikke set med fra start. Jo, der står side 3 på den anden side, men det her det er fordi, det er ekstra siderne, fordi min 7, den er allerede her, for jeg havde jo startet op på mit album i forvejen. Så her er min rigtige side 7, som skal i det her Baby Shower album, som ser sådan her ud indvendigt. Der er ikke sat de her tag på, og jeg har fået skåret den ene kuvert for lille herovre, men den kan det samme. Den er blevet limet lidt bedre i nogle af bundstykkerne, kan jeg se, for den er ikke lige så fleksibel i bunden. Så der har jeg ikke været lige så god til at lime, kan jeg se. Men den kan stadigvæk det her. Og det her det er en anden kuvert, kan jeg se, jeg har brugt, fordi den er hvid indeni. Men man kan jo bruge præcis, hvad man har lyst til. Og det er fordi hendes lykkeønskningskort, eller hvad det hedder, tillykkekort, skal ind og sidde i. Så det er helt korrekt, at ekstra side 3 er der, og det her bliver ekstra side 7. Så den er god nok. Nu skal vi lige lave det her, så I lige kan få lov til at tage billede for dem, der vil tage billede. Og når I så har taget billede, så tænker jeg lige, at jeg vil vise jer noget. Og nogle gange, så går det lidt galt for mig, så kan jeg ikke huske, om det er noget, jeg har vist på den ene kanal eller på den anden kanal, fordi jeg også laver noget for Luna. Men jeg mener, at det var på min egen, at jeg viste noget sidst. Og har I fået sagt klik, klik, så mine fingre kan komme med i billedet igen? Så egentlig så var den ikke så svær, den her side, andet end jeg bare kludrede i det i dag. Sådan er det nogle gange. Tingene går ikke altid, som præsten prædiker. Og nu fjerner vi lige den her. Og vi fjerner også lige side 7. Så skal I lige have lov til at se. Jeg har jo tidligere vist jer, at jeg havde investeret i noget. Og nu drejer vi lige lidt i den. Så den er rigtig. Eller næsten. Sådan. I havde jo set, at jeg havde investeret den her dyre monstrum, og I havde også set, at jeg lavede en kasse sammen med jer, hvor man kunne bruge den i stedet for at købe det her stativ. Jeg har ikke nået at bruge den endnu, fordi lige nu har jeg prøvet at putte det hele ned i denne her, af det, jeg har lavet indtil videre, for ligesom at se, hvordan fungerer den, når den bliver fyldt godt op. Og jeg har ikke nået at lave noget til nogle af de her ting, selvom jeg havde idéer om det. Jeg har heller ikke nået at lave alle mine kalendere. De er klargjort med stjernetegn på bagsiden, ligesom I har set før. Men så vil jeg vise jer noget andet, og det kommer her, når vi er færdige med måneden. Det kommer her. Jeg har lavet farvekort til alle mine distress ink. Og denne her mangler faktisk noget, fordi der skal stå et S her. Hov. Og det skal jeg nok forklare. Hvis baggrunden er sort her, så er det fordi, det er min ink. Så alle dem, der er her, det er ink. Så er der en, der er grå. Og hvorfor den grå, sus? Det er det, fordi det er min oxide. For oxide har grå fødder, og ink har sorte fødder eller æsker. Og der har jeg simpelthen lavet farveprøver af alle mine inks. Og så har jeg gjort noget andet. Jeg har lavet sådan nogle små runde farveprøver her. M står for mini, det vil sige, at jeg har den i mini, jeg har den i spray, og jeg har re-inkeren. For resten af Spring-Tunmar-tasken kommer hjem fra Luna. Ja, det er uden tusser. Og torsdag i næste uge, der kommer jeg til at vise den, fordi der er noget, jeg gerne vil vise jer, hvorfor jeg har købt den. Men der har jeg simpelthen alle de farver, jeg har, og jeg har ikke så mange distress. Og det er heller ikke alle, jeg har spray og reinker i, men så sætter jeg simpelthen på. Der er ikke rigtig noget på min oxide, fordi at de fås ikke i mini, de fås i spray, og de fås i reinker. Men jeg har ikke så meget i oxide. Det kan være for, jeg ved det ikke. Men her er alle mine kort så. Og de her farveprøver er jo det samme, som I har set, at jeg har lavet her. I dem, jeg havde i sådan nogle tag. Jeg synes bare, det var sjovt
og prøve at gøre det i den her maskine, indtil jeg kan fylde den med alt muligt andet. Det gode ved denne her, og det er lidt svære på tagene, synes jeg, det er, at jeg kan jo tage dem ud og sige, skal det være den der røde, og den der røde, passer den sammen med denne her, og passer den sammen med denne her, for eksempel. Og så kan jeg ligesom lave mit farvekort, og på den måde finde ud af, hvad er det for nogle farver, som jeg skal over og hente i min reol, som jeg også får lov til at se en eller anden dag. Så skal jeg nok vise jer min reol. Men det her, det er sådan en bare sådan et lille kigge med ting, tænkte jeg, at det kunne være hyggeligt. Skal vi se, den var der. Og så har jeg prøvet at lave mit eget system i, hvilken rækkefølge jeg synes, de skal være i. Og der er jo mange her. Jeg har alle inkfarverne, men ikke alle oxidefarverne. Så det var egentlig det, jeg lige ville vise jer på faldrebet. Det tænker jeg lige kunne være sjovt. Og det her, det er jo den rigtige syver. Og det her, det er den falske syver. Eller hvad vi skal kalde den. Vi kalder den 7 ekstra. For når vi skal samle albummet, så bliver det dem her, vi sætter i. Men vi laver noget. Fordi jeg har jo allerede lavet albummet. Og hvis jeg har regnet rigtigt, så har jeg også lavet min ryg, som måske ikke er god nok. Og så skal vi skal lave ryg næste gang. Ikke i morgen, men næste gang bliver det ryg. Og så skal vi lave omslaget, og så laver man de her sider til slut i omslaget. Men det kommer I også til at se mig lave. Så er side 7 ekstra. Og vejledningen, den kan vi lige kringe her ind i hjørnet. Sådan. Det kan godt være, min datter synes, at det er lidt fedt, at hun ikke er med på alle min officielle billede. Og så nu kan vi gøre sådan her. Så. Velbekomme, Mette. Jeg tænker, at det var nok for nu, fordi vi ses jo i morgen kl. 12.30 til side 8, hvis I har tid og lyst. Og i morgen, tænker jeg, og ellers søndag, kommer selve filmen på YouTube. Det når jeg ikke i dag i hvert fald. Nu må vi se, om jeg når det i morgen. Jeg skal have gæster i morgen aften, så der er nogle ting, jeg lige skal nå inde. Men det tænker jeg var alt for nu. Og så ses vi. Og ja, vi ses. Kan I have en god fredag? Hej hej. Og Mette kan lige nå at se det, inden hun får gæster. Og velbekomme, Mona.